Jeg hedder Ditte Hansen, og jeg er taget med teaterbilletter til Nørrebro Teater, hvor vi skal besøge forestillingen Jeg skulle min egen. Og i den forestilling debuterer Mathilde Passer, som hænger lige der på billedet bag mig. Og jeg skal ned og tale med hende om, hvordan det er at skulle have sin allerførste hovedrolle. Det er din debut som skuespiller, og du spiller hovedrollen her. Ja. Hvordan er det? Det er kæmpestort. Mm-hmm. Det er nervepirrende, og det er en mulighed for at få nogle kilometer i benene. På en måde, jeg aldrig nogensinde havde regnet med. Og det hele går enormt stærkt. Og det er den der... Jeg er virkelig taknemmelig. Jeg føler mig virkelig privilegeret, fordi jeg får lov til at lære sindssygt hurtigt lige nu. Jeg sætter min hat, som jeg vil. Fortæl os, hvad det er for en forestilling. Jeg er sgu min egen, er baseret på en film fra 67. Et lystspil, musikalsk lystspil, med oprindeligt var det Daimi i hovedrollen. Jeg spiller nu den karakter, som hedder Annie. Det er en ung kvinde, hun er lige blevet myndig, og har nu sit første møde med samfundet. Og så er der en masse musik. Der er en masse musik. Ja. Ben Fabricius Bjerre, han render rundt herinde en gang imellem. Man ser ham lige pludselig under en prøve, så står han nede i salen. Og det er super, super fedt. Der er nogle hits med, simpelthen, ikke? Der er nogle sange, vi kender. Jeg sætter min hat, som jeg vil. Yes. Den er der nogen, der kender. Jeg kender den. Og jeg har ikke prøvet at stå på et teater som det her før. Jeg kommer lige fra teaterskolen, hvor man jo stort set spiller alt i en black box. Så at lige pludselig at skulle ramme en væg, der bare er meget længere væk, end den plejede at være. Mm. Altså rent vokalmæssigt, simpelthen at fylde det rum ud, det er virkelig en oplevelse. Mm. Og det kræver, at der kommer noget disciplin på drengen, og der har jeg Niklas Bendiksen til at virkelig hjælpe mig som min instruktør. Fedt. Og et hold af flere skuespillere, hvor mange er I? Vi er 6 skuespillere, ja, som har været i branchen altså meget, meget længere tid, end jeg har, så der er hjælp at hente. Hvad får publikum ud af det her, når de ser det her? Hvad tager de med hjem? Jeg håber, de tager det med hjem, at opleve et ungt individ med mod på livet. Altså, at det skal jo være, det skal være morsomt. Det skal være det der sådan afbræk fra hverdagen, hvor man kommer ind og bare lige får lov til at grine sammen i et par timer. Mm. Og slappe af og føle sig genkendt og føle, at man kan spejle sig i de mennesker, som man ser på scenen og siger, gud, ej, ja, det kender jeg godt. Ej, det gør jeg sgu da også. Eller, det gad jeg også godt at prøve. Så jeg synes, at man skal skynde sig ind og se Mathilde i Jeg skulle min egen, for det er hun.